Klart. Og den er sikkert ondt med hånden. Nej. Det gør den. Den vejer sikkert fucking meget. Gør den også. Jeg ser dem. Whereabouts? De er om her ved rådhus bag klinik. Det vil sige, de kommer, her. Du kan se. Det er en død. Og den anden? Der er to, en mere. Hvor er han? Han er ham bagved. De er døde. Der var fucking fire. Nå, men okay, de er døde. Well played. Hallo? Hallo? Like a bullet. German? How, no, Davis. How are you doing?